Hej YouTube. Er det til min kanal? Kan vi sætte ind på min, så kan vi sætte den ind på din? Ja. Er der vores, eller hvad det kalder? Ja. Må jeg prøve at låne den? Ja. Nu skal vi sætte ild til en raket. Jeg fuck det med om det er i dag. Og det er også her, det var også her omkring, hvor vi gjorde det før. Den er boy. Ja, jeg kan. Det går rigtig godt. Vi skal bare have den ned i sådan her. Ak, det er ikke nemt. Holder du ikke lige? Hvorfor er dit kamera så lidt snøret? Sådan er det bedre. Er du sikker på, at den der kommer til at holde, Simon? Nej. Fuck det, vi prøver bare. Ja. Hvis den venter, så er det ikke vores hus, der går ind i. Nej, det er ikke. Det er et bomberør, som... Er romerlys? Eller romerlys, ja. Som der er rent faktisk er blevet antændt. Okay. Det er hullet, men... Hvis den vælter, så rejser vi nok lige nok. Ja. Den vælter sgu da. Du er sindssyg, Simon. Ja. Pille den der ender af. Jeg prøver lige den lille hul igen. Hvis vi var heldige der, så kunne den godt have blevet der. Hvis vi er heldige, Simon, så kan den nå det. Skynd dig væk. Vent lidt, Martin. Tænd. Jeps. Jeg var lige lidt længere væk. Hvorfor er den? Ja. Det var et godt jeg fik point. det. Gjorde du? Ja. Vi skal sgu da med til næste. Ja. Vi er åndssvage i dag. Vi tænker os ikke om lige nu. Jeg har et heks ud her fra start. Nej, fra til Hansen, tror jeg. Hvad er det? Og et lille, ja. Ja, godt nytår, kan vi bare sige. Men jeg tænker også, at vi cutter det lidt. Sådan at når vi er derovre, altså vi cutter til, at vi er derovre og fyrer af. Ja. Det er det, vi er hellere, i stedet for at det skal være sådan en lang video. Ja, nu finder jeg lige en lille en her. Her er en lille en, der siger bang. Jeg ved ikke, han som et bang, der siger. Få en lille shot fra A, tak. Hvad er det? Okay. Den er under træet. Ja, jeg fik den. Ja! Tager du den? Gå den vej. Jeg var bare nødt til at kende. Eller, ting. Ja. Hvad er det for en, Simon? Okay. Jeg fik ikke det der med, fordi jeg rent ikke lige præcis var sådan en. Fuck det. Den der. Jeg troede ikke lige, at det var sådan en der. Den der, den venter vi med. Ja, det er også tænkt. Men her er en lille nettobos med nogle småtterier. Jeg ved ikke, om I særlig godt kan se det. Tænd min pik af. Ja. Så jeg fyrer også lige den og fjerne. Hvor fanden var det henne? Derovre af. Det fører lige lidt til sådan 4. Sådan nogle 4 motherfuckers. Og det er hekse. Der kommer en mand. Fuck det. Skynd dig. Det her det er ikke ulovligt. Nej, men skynd dig. Jeg husker ikke navnet. Fik vi også det med. Så har vi nogle... Jeg kan godt lide dig og raketten. Jamen, den hygger jeg. Det er min raket.
Ja, min den er blevet affyret af. Ja. Jeg tænker, at vi tager raketten og kommer ned til rejtelsen. Hvad for en af dem? Den der... Det så kan folk også lidt se det, ikke? Okay. Vi har et lille... Skal jeg tænke, hvad det er? Ja. Det er ikke så. Det gør det lige med her. Undskyld, vi ikke filmer så godt. Skal jeg føre? Du skal sige hovedet, hvis du gør det. Er det ikke også mening? Er det ikke også mening, at jeg skal syge i hovedet? Jo. Så skal jeg bare føre af over mod dig, eller hvad? Ja. Ej, så er dem der. Op og rundt på mig. Skal vi ikke der? Eller skal vi ligge ned og skyde hen imod dem? Hvad? Ja. Jeg sætter ild. Min vej. Jeg sætter ild. Ja, det kan være min vej. Hvordan vil du have det? Bare. Sæt ild. Jeg tager både... Kom med telefonen, mand. Det går det der, det går. Ja, tag den. Film. Jeg er en lille smule bange, faktisk. Det skal jeg sætte ikke op på med den der. Hvor er det skræm, mand. Fuck, det smager syg i hovedet. Det ryger, mand. Nå, vi skal bare bomberøve, eller bombelyse. Det er ski. Ja. Tag den lille småt her. Tag den her. Må jeg få min lighter igen? Ja, lige om lidt. Du har fået en lighter nu. Du har fået en lighter. Hvad fanden er det? Bare en tip. Få en klam. Det er min. Jeg tog mig en eller anden. Ja, det er en Kraken. Ja, det er en Kraken klam Lille ting. mini. Må du få noget ind? Det er da utroligt, mand. Jeg tager bare et eller andet pose, og så får jeg dem her igen. En blitz. Ja, nej, ikke en blitz, hold kæft. En Kraken. En Kraken. Den her. Skal jeg tage den? Nej, du har den. Okay, så tager jeg den. Ej, der gik i stykker, mand. Det er faktisk et godt sted at stå her med raketter. Ja. Hvad det er? Det er en snortop Et ting. andet. Eller en klam. Wow! Hvad siger hun? Den er ikke så farlig. Den Nej. spinner bare rundt. Er det ikke mindst, den skal ligge med? Nej, okay, det går ikke så af sig selv. Her er en til de der fuckers. De der klamme tingester. Nu tager jeg et heksehyl. Gå til Hansen. Fra T. Hansen! For helvede, mand. Jeg er bange for, at den flyver. Ja. Det er sådan en lille klam. Her skal jeg lige tage den. Det er det. Sådan en, jeg havde en lige før. Kraft dem ikke brænde mig. Jeg kan ikke se, om det er lige der. Ja. Prøv lige, der var noget med en heks. Til lille. De fleste. Oh! Hvad? Det ved jeg ikke. Kom lige med lighter på det. Tak. Skal vi ikke så proppe den over, mand? Den her der. Ja, den kan nå være med.
sætte den i en bøn. Det er noget dumt, når vi er i gang her. Ja, lad være med det. Jeg kan endelig være med det. Jeg skal sætte den ikke fra brænde mine fingre. Det er røgbombe, vi laver, Simon. Springer stadig. Har du flere ikke? Jeg kan lige et eller sådan. Har du flere der nu? Ja, det er ikke. Nej. Nej, vi kan lige tage det til. Ja, jeg prøver at lave den om til knuslæg. Okay, og hvis det bliver det, så har vi lige nogle spørgsmål. Jeg ved ikke om... Nej, det er ikke noget. Det er ikke jeg noget. Er der mere her i? Mener jeg ikke. Jo. Kan du nå du med? En cracking ting. Okay, må få nogle... Det der. Hvor er det der? Så har vi ellers. Pas på med det der lort. Ej, det tænder sgu da alt, det der. Nå. Er det ikke så, hvor skal kæft være så Jo. op i morgen med den, mand? Er det det? Ja. Vær med på, at vi tager hjem, så tager vi en raket, der ligger ned. Skal det ikke komme ud? Hvad, så tager vi en. Nej, jeg ikke flere. Jo, du har den. Den der til Nå, kontrol. nej, til kontrol, det må jeg ikke bruge. Du har ikke dem også. Har du ikke Hvad er det, som også tager ind til kontrol, ikke? Ja, det må du ikke godt til. Nej. Det skal jeg bruge til kontrol. Siger din mor det? Ja. Jo. Ja. Spontant min, så ligger vi ned og bare... Vi kan gøre det med den. Det hvis det nu bliver ramt. Det er ikke fedt, at vi kan være herovre på. Det tror jeg. Det er måske, den kan skrive ekstremt mange. Ja, okay. Det er ikke Nina! Jeg kan huske det. Jeg har sagt med. Nå, derfor vil jeg sige tak for I. Tak for I for med den her. Ja, og vi ses kl. 12. Ja. Det er ikke lige præcis. Det går ud igen. Ja, Ses. og det